Du har ikke involveret mig overhovedet. Og hver gang jeg beder dig om noget, så afviser du mig. Eller du bliver fornærmet. Du har faktisk et ansvar, Thomas. Og det er ikke kun for dig selv, fordi vi andre er faktisk også. Det er så dejligt at møde nogen, der vil mig. Jeg har ikke set en mand siden din far. Det har seriøst bare været hængepatter og lorteblæer. Antonio ser mig. Hvad har du bag ryggen, Pede? Ikke noget. Pede, hvad har du bag ryggen? I ved godt, I ikke må tage ting herinde. Sig, du har sukkersyge. Pede hentede noget til mig, fordi at jeg har fået sukkersyge. Ja, okay. Er du okay? Du kan få ryddet op herover ved stilleområdet. Bare lige til sidst. Jesus, det er lørdag. Kan du ikke se, jeg har brug for at slappe lidt af? Nu hvor du er blevet til en mand, så er der jo noget ansvar, der fører med, ikke? Ja. Vi ses.